Jeg vil vise jer, hvordan I kan lave de her mandelformede strikke dimser, eller hvad vi skal kalde dem. Jeg kan lige vise jer, at i den her skitse, som jeg har lavet af et hoved, der har jeg brugt den mandelformede form til øjnene. Og så har jeg så syet den på ansigtet bagefter. Jeg skal lige, for at I kan følge med, slå nogle masker op på min tråd her. Jeg slår 3 masker op. 1, 2 og 3. Så det første, der sker, det er, at jeg strikker en omgang, eller en pind, og jeg strikker den første maske ret, den næste rang og den sidste ret. Det gør jeg for ligesom at have noget der til at starte med. Så gør jeg det her med, at jeg strikker rang der, og så ret og rang. Det er lidt forskelligt, om man vil starte med udtagninger med det samme, men i det her tilfælde, så har jeg valgt lige at have nogle omgange der i starten. Nu er jeg på den side, hvor det er glat, og jeg skal til at begynde at lave nogle udtagninger. Det jeg gør, det er, at jeg prøver at finde længden imellem mine 2 første masker der. Og strikker den som en maske. Tager den op. Det kan være lidt nørklet. Jeg skal nok vise jer det en gang til senere. Så nu har jeg i stedet for 3, så har jeg 5 masker. Så laver jeg en pæn vrang. Jeg strikker altid min sidste maske ret. Det ved jeg ikke, om I gør, men det er sådan noget, der stabiliserer kanten, giver nogle retmaskeknuder, og ja, egentlig sidder det ret dybt inde i mig. Nu vil jeg lave de her 5 masker om til 7. Altså jeg tager, hvis nu kan jeg prøve at vise den lidt nemmere, jeg tager længden imellem her, og så sætter jeg den op her. Men jeg skal lige vente den om, for at kunne få lavet det til en maske, som jeg strikker ret. Det er fordi, så får jeg ligesom lavet en maske mellem længden der, så den bliver mere usynlig. Og så strikker jeg hen til min sidste maske, og så skal jeg igen have længden op. Men nu lader jeg den, nu gør jeg den ligesom drejet ret. Så blev det til 7 masker. Så stille og roligt, så kommer jeg til at udvide den her mandelform. Nu har jeg 7 masker på. I mit tilfælde, så vil jeg jo ikke have mine øjne til at være for store, men altså, man gør det så stort, man vil. Nu laver jeg bare 2 pinde, hvor der ikke sker noget. Det var en ret pind og en rang. Så må jeg lige holde øje med, om jeg synes, det er højt nok, om der skal ske noget mere. Jeg synes faktisk godt, jeg kan lave
to pinde mere for ligesom at få, ellers så bliver det for meget en rumpe i stedet for en mandel. Så jeg laver lige en glat pind mere, eller ret strikket pind, og en vrang strikket pind. Hov. Der. Sådan. Nu vil jeg begynde at lave nogle indtagninger. Og for at de ikke skal sådan blive for synlige inde i strikken, det kan man godt, men jeg har tænkt mig at strikke dem sammen. Og det første jeg gør, det er, at jeg tager faktisk den første, jeg går bagom, at lave det drejet ret sammen. Og det er fordi, at jeg vil rigtig gerne have, at det hælder mod venstre. Sådan at det kan understrege formen. De sidste to masker, dem tager jeg så bare ret sammen, almindeligt. Og så laver jeg en omgang rang. Kan jeg se, at det begynder sådan at trække indad igen. Og jeg starter med at tage to masker sammen drejet ret. Og de sidste to sammen. Og nu har jeg kun tre masker tilbage, så jeg tager den første løst af, strikker de to næste ret sammen, og løfter den første maske over den strikkede. Kom lige en nål med. Bum. Så klipper jeg og trækker igennem. Sådan, så nu har jeg en mandelformet figur, eller flade. Og det kan som sagt bruges til et øje. Og det kan godt være, at det ser lidt klumpet ud her, men når man syr fast, så kan man igen manipulere med det. Og man kan sagtens lave dem større, og man kan sagtens gøre det, at man kun tager ind på den ene side, så den anden bliver mere flad osv. Det kommer lidt an på, hvad man har lyst til. Så det var det.